Hej med dig. I anledning af Super Bowls 10 års fødselsdag havde jeg lige tænkt, at jeg ville lave en hurtig rundvisning ned i den her bunker i København, hvor jeg indspiller de her Beckmer, der er til salg på Super Bowl. Og det foregår altså som sagt i en bunker. Så lad os prøve at gå ned og kigge en gang. Jeg lukker lige klappen her, og så vil jeg prøve at vise det rundt. Whoopsi. Sådan. Det er jo nogle bunker, der bliver bygget under den kolde krig som beskyttelsesrum. Og efter at have stået tomme i en masse år, hopper lige her, så har hovedstadens beredskab så valgt at gøre dem tilgængelige til forskellige formål. Primært øvelokale, men nogle bruger dem også som vinkælder og forskellige andet opbevaring. Jeg har valgt at lave øvelokale slash studie, og det ser sådan her ud. Når vi bevæger os ind, der har ruder, men inden for kameravinklerne ruder der ikke. Det er ligesom konceptet. Der må gerne rode, bare man ikke kan se det. Og ja, trommerne står her midt i rummet, som du kan se. Og så har jeg herover mit primære kamera, som jeg taler til. Og hvis jeg skal prøve, om jeg kan ramme sådan cirka den vinkel, du måske kender fra videoerne, så er det her omkring. Og der er tre kameraer mere, så dem vil jeg lige vise dig også. Heroppe, der sidder right-vinklen, og kører vi herover, så har vi vinklen til hi-hat og crashbacken af den her side, og så heroppe under loftet gemmer det fjerde og sidste kamera sig, der er et cuttet hul, så det kan kigge ned og lave et view, eller det her. Så det er sådan i grove træk, det der foregår. Lyden kører vi her to af de her. Og er jo primært baseret på det, for at lave en så neutral lyd som muligt. Så det er to overhead og en stortromikrofon, der ryger ud, når du ser en demo-video. Der er ikke komprimeret ting at sige. Altså det er egentlig meget, meget enkelt setup lige til som Super One-videoer. Jeg har masser af mikrofoner på, så jeg kan sagtens lave processeret lyd. Men det gør jeg altså ikke på de her demo-videoer. Herovre bagved, kan du se, jeg er i fjernsynet. Der har jeg en stor skærm, så jeg på afstand kan sidde her lige og tjekke, om alle kameravinkler spiller, om der bliver optaget på dem osv. Og hernede foran har jeg mit monitor, som er sådan noget, ja, så jeg kan styre lyden, jeg hører, når jeg sidder og spiller grundlæggende. Det var den lille fødselsdagsrundvisning. Jeg håber, at du synes, den var interessant, og hvis du har nogle spørgsmål, så skriv det bare. Jeg skal gerne svare på dem, hvis jeg kan. Det var bare det. Hej!